Kære alle sammen, mange tak for invitationen til at være med på konferencen i dag. Jeg er ærgerlig over, at det ikke kunne lykkes at være med live, for plastik er en vigtig dagsorden både for mig og for regeringen. Og derfor er jeg også altid taknemmelig for de gode idéer, de input og ja, indimellem også de indvendinger, som I ofte har med til mig. Men så er det godt, at der også er gode folk fra Miljøministeriet med på Zoom i dag, som kan tage de gode idéer med videre. Overskriften for konferencen i dag er, om politiske indsatser kan løse miljøproblemerne for plastik. Og det lette svar, det er at sige ja. For jeg tror ikke på, at vi får bugt med plastikudfordringen uden politik. Der skal lovgivning til, hvis vi skal have engangsplastik væk fra både butikshylder og grøftekanter. Der skal regulering til, hvis vi skal sikre ensartede typer plastik, så vi bedre kan genbruge og genanvende. Og der skal støtte til, hvis vi skal forske i nye, bæredygtige løsninger. Men de politiske indsatser kan ikke stå alene. Derfor er det sværere at svare på spørgsmålet både ja og nej. For skal vi gøre op med spildet af ressourcer i alt fra engangsknive til emballage, og sørge for, at plastik hverken ender i naturen, graves ned eller går op i røg, ja, så skal vi have alle med. Virksomheder og borgere, der skal tage den cirkulære økonomi til sig, og alle jer, organisationer, foreninger og eksperter, som kan bidrage med viden og løsninger. Men hvor er vi så med det politiske arbejde? Hvor langt er vi nået? Havde jeg været miljøminister for 5 år siden, kunne jeg have fortalt jer 3 ting. At vi i Danmark har europarekorden i husholdningslignende affald. At en stor del af affaldet er plastik. Og at en alt for stor del af den plastik brændes af. Og som I alle ved, så er billedet desværre det samme i dag. Men til forskel fra for 5 år siden, så flytter plastpolitikken sig nu. Både herhjemme og i EU, og den flytter sig heldigvis hurtigt. Går vi nogle år tilbage, så var problemet også velkendt, men løsninger var der ikke så mange af. Nu står vi et helt andet sted. Engangsplastdirektivet i EU blev vedtaget med rekordfart, i hvert fald i forhold til EU-standard. Vi har fået det nationale plastikcenter herhjemme, hvor viden og analyser er blevet samlet. Og i sommer lykkedes det, efter omkring 15 års tilløb, endelig at lave en bred politisk aftale på affaldsområdet, hvor vi skruer op for genanvendelsen og ned for det blus, som i dag sender alt for meget plastik op i røg. Det er en historisk aftale, som også tager fat på plastikudfordringen på mange fronter. Snart så skal alle os danskere endelig til at skille plastikken fra restaffaldet. Kødbakken, mayonnaiseflasken og de hullede strømpebukser skal fremover sorteres ens over hele landet. Uanset om affaldsspanden står hos en familie i Rønne eller Ribe, på et værksted i Valby eller et kontor i Kolding. Samtidig så sætter vi målrettet ind i nogle af de sektorer, hvor rigtig meget plastik i dag ender i forbrændingsanlæggene. Det gælder landbruget, som vi lige har lavet en samarbejdsaftale med. Det gælder byggesektoren, ligesom vi også har aftaler på vej med detail- og restaurationsbranchen. Og lad mig bare slå helt fast. Ja, vi skal genanvende langt mere plastik. Men det er bestemt også vores ambition, at vi samtidig skal genbruge mere og skrue ned for forbruget. Vi skal gøre op med vores brug- og smid-væk-kultur. Derfor stiller vi for eksempel også krav om, at der skal være byttecentraler på genbrugspladsen. Ligesom vi vil reducere emballagen fra takeaway. Vi har også tredoblet afgiften på engangsaviser og bæreposer. Og for lidt over en måned siden, der sagde vi helt stop for gratis bæreposer. Vi vil også bruge den enorme motor, som ligger i staten, regionerne og kommunerne. Hvert år så køber det offentlige ind for ca. 380 milliarder kroner. Det gælder medicin og metrotog, men også en lang række engangsprodukter og rigtig meget emballage. Her stiller vi med strategi for grønne offentlige indkøb blandt andet krav til genanvendelighed, og til at få det unødige forbrug ned. Det vil også sætte gang i markedet og give grobund for, at flere virksomheder begynder at bruge f.eks. genanvendt plast. Vi undgår ikke fyldte containere fremover, men vi skal undgå, at de bliver fyldt lige så hurtigt som i dag, og derfor så skal vi også sætte ind, før affald bliver til affald. Her bliver udvidet producentansvar et afgørende værktøj til at få knækket affaldskurven. For ansvaret for at tænke bæredygtigt må ikke slutte for enden af fabriksbundet.
Der skal være et større incitament til at designe og producere emballage, der kan genbruges og genanvendes frem for inde i forbrændingen. Og det er også nødvendigt med en strukturel forandring, fordi plastproblemet ikke kan løses af den enkelte med indkøbskurven i supermarkedet. Jeg ved, at mange af jer er utålmodige. Det er jeg også selv. Vi skal have den cirkulære økonomi op i omdrejninger. Vi skal sørge for, at den genopretning, der venter efter coronakrisen, at den bliver grøn, hvor vi får flere grønne arbejdspladser i både land og by, men også eksporterer vores grønne løsninger, der kan få verdens plastikforbrug ned. Ligesom danske virksomheder i årevis har bidraget til at sænke vandforbruget fra Californien til Kina, og derfor så skal vi ikke bare sætte ind herhjemme, men også presse på i EU og internationalt. Sidste år så indgik vi sammen med Frankrig og Nederlandene en europæisk plastikpagt. Den samler en lang række europæiske lande og også virksomheder om at skrue ned for plastikmængderne og samtidig op for genanvendelse og genbrug. I de nordiske lande har vi dannet fælles front for at begrænse forureningen fra plastik. I dag er verdenshavene blevet et globalt transportbånd for shampoo-dunke, mundbind og plastikposer. Det skal vi have stoppet. Jeg har selv været i Indonesien og besøgt en losseplads med enorme mængder af plastikaffald. Vi har et stort ansvar i vores del af verden for et mere bæredygtigt forbrug og produktion, helt i tråd med verdensmålene. For eksempel så skal vi have stoppet, at affald eksporteres ud af EU. Det skal vi håndtere selv. Derfor så presser vi på for, at vi får lavet en global aftale om plastikaffald. Ligesom verdens lande har indgået aftaler om klima, biodiversitet og kemikalier. Her er ambitionen, at vi kan gå i gang med forhandlinger på FN's miljøforsamling næste år. Så som I nok kan høre, er der nok at tage fat på, og der er også meget, vi skal nå. Men som jeg startede med at sige, så kan de politiske løsninger ikke stå alene. Skal vi lykkes med at få en mere cirkulær økonomi, skal vi have alle med. For vi skal ændre vores samfund, men vi skal også ændre vores vaner. En ting er, at vi skal til at sortere bedre, end vi gør i dag. Og gøre op med engangskopperne og mayonnaisebæret til takeaway-pomfritterne. Men det skal også blive det naturlige valg, at vi genbruger, hvor vi kan. At vi reparerer langt mere og passer bedre på vores ting. Og her tror jeg, det er vigtigt, at vi får vist danskerne, at cirkulær økonomi måske lyder avanceret, men faktisk er ret lige til. Og at man ikke er sat ud af spillet, bare fordi man har langt til den nærmeste repair café eller upcycling workshop. Men at det kan være så let som at sætte sin gamle lampe til salg på nettet, at sy en knap på kjolen, så den kan bruges igen, eller sørge for, at legetøjsbogen får nyt liv i børneværelset hos naboen. Og her spiller alle jer, NGO'er, foreninger, eksperter og industrien, en vigtig rolle i at synliggøre den forandring, vi skal igennem. Hvad enten I laver undervisningsmateriale til 5. klasserne om plastikforurening, hjælper forbrugerjournalisten med at forstå nuancerne i affaldshierarkiet, eller deler jeres viden på en konference som den i dag. Så, tak for det store arbejde, I lægger. Tak for jeres idéer til, hvordan vi politisk skal håndtere plastikken. Og tak, fordi I vil lytte. Fortsat godt arrangement.